Det var en eller anden meget nemt at skaffe i hvert fald. Så spørgsmålet er, hvad det var. Det var en eller anden... Jeg tror, det var en eller anden blomst eller sådan noget. Tror jeg. Tror jeg. Jeg tror faktisk, det var Tesla. Og weed. Ja, nej, det var altså ikke. Nå. Fuck det, vi crafter. First... Fail! Noes! Mf. Mf. Kan du ikke hjælpe mig med noget? I'm just a cook, lad. Ja, det kan du så ikke. Hmm. This is an ode to Skyrim's... Oh my god, nej. Nej, ikke. Svend, nej. Vi er forbi. Vi er over. Os to. Så jeg vil lige prøve at tjekke... Altså, jeg ved godt, at det er... voldsomt frustrerende, det her. For jeg har selvfølgelig med i hvert fald. Men jeg skal stadigvæk prøve at finde ud af det her. Det er stadigvæk meget, meget... meget, meget dårligt til det her. Endnu her. Se om de eventuelt kommer med en. Nej. Det gør det ikke. Jeg kan slet ikke huske, hvad det var. Det var weed og sådan en eller andet i hvert fald. Nå. Nu skulle der være en måde at så få de her potions på en bedre, en nemmere og nemmere og hurtigere vej til det. Hvis jeg nu eventuelt fast traveler til marken her, altså kan jeg i hvert fald helt sikker på, at vi skal have weed, altså hø. Så det kunne jo faktisk godt være, at der er nogen, der måske har noget her. En eller anden eventuelt. Good to have you by Honest Bay for Honest. Ja, du kan godt få de der kartofler der her. You should buy some produce from Carlotta's stall. Ja. Oh, det er elveren der. Hende der er sådan den der elver. Nå. Det hjælper ikke så meget det der. Kunne jeg eventuelt prøve at se, om jeg kan skaffe den her? Se. Og den her... aktiver. Smart. Det hjælper så ikke noget. Shit. Der kommer en drag. Fuck. Skal jeg til at slås nu? Nej. Nej. Kom nu væk, drag. For helvede os. Nå, lad mig komme afsted her. Kom her. Ja. Så slås vi kraftedeme, men. Nu skal vi se her. Jeg skal lige gøre mig parat her, men jeg skal have den her mace på mig. Og... nej, det skal jeg ikke engang. Jeg tror, jeg skal have det andet våben på mig, faktisk. Den her. Så kan jeg lige tage noget af hans stamina, og så kan det være, at det hjælper mig lidt på den her kamp her. Og jeg skal lige have skjoldet på også. Jeg skal faktisk også lige have gjort det fair witch. Så sådan der. Kom her. Oh shit. Hvis jeg nu lige troner ham lidt eventuelt. Kan det hjælpe noget? Hvad var det var? Det var 4. For helvede, så flygter han kraftedeme, mand. Kom tilbage! Luder! Kom så her. Kom her. What the hell? Hvorfor virker den ikke? What? Jeg satte den til 4. Hvorfor virker den så ikke? Something's wrong here. Lad mig lige prøve at se indstillingen her igen her. One favorit. Favorit. Sådan der. Ja. Nå ja, det er... jeg glemmer hele tiden at shout det her på set. Oh my god. Nå, jeg glemmer hele tiden, at den knap, den findes. Nå, kom her. Ja, det hjælper sgu ikke, det er noget af det der. Kom her, for helvede. Kæmp som en mand, i stedet for det der lort der, du laver. Jeg tror ikke engang, jeg rammer, nej. Kom her. Så. Nu slås vi. Oh shit. Jeg ved ikke lige, hvad skete der, men den...
Åh, den var ikke sat til der. Åh, fuck os. Fuck nu dig! Fuck nu dig! Fuck dig! Fuck nu! Lad mig se her. Er du nu? Hvem er det herude af her? Oh shit, den er der. Den er der! Lad mig lige er det healing? Lad mig lige få healing her. Sådan der. Kom tilbage her, eller hvad med at flygte for helvede? Oh my god, nu går den i gang. Nu går den mok derovre. Kom her! Jeg vil have din dragesjæl. Giv mig den. Giv mig den. Bare flygte her, det er jo ikke fair for helvede. Nu går den mok derovre. Monster, hvem er der slår mig ihjel her? Er det en eller anden... Det er en eller anden giant eller sådan noget, i hvert fald en eller anden, der giver en tæsk. Sindssygt mange tæsk. Hvor bliver han nu af? Nej, nu skal han kraftedeme ikke flyve længere væk. Hvor bliver han af? Oh my god, så løb han hele vejen tilbage igen. Åh, en trolddrag. Hold op med det. Så jeg tror, jeg fik ham. Jeg er ikke sikker. Kom her. For helvede altså. Lortedrag. Kom her. Kom her. Land så ned. Land. Land. Tak. Land. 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 Godt. Land. Ja. Land. Hvor fanden blev du nu af? What the hell? Den gemte sig nu derovre. Det er ikke fair, mand, at den bare flygter. Oh my god, så kom for i det forkerte våben på mig. Væk! Slut. Flyg den! Så jeg slet ikke kan få den igen, eller hvad? Var jeg for langsom? Oh my god. Det var løgn. Nø! Spil. Hvorfor gør du sådan noget mod mig? Oh shit. Hvad skete der nu? Oh shit, den er der. Der var den. Jeg troede fandme, den forsvandt. Og så flyver den derop. Hvorfor gør den sådan noget der? Nå, nu kommer den. Der kommer den. Lad mig få buen på igen her. Når man får fat i den der drage der. Kom nu ned med dig, ikke også? I stedet for det der lort der, du er i gang med. Vi er tabel, det jeg gør nu. De er sindssygt i tabel, fordi den der ikke vil blive der, hvor den skal. Hvor fløj den nu hen? Fløj den nu op igen, eller hvad gjorde den? Oh my god. Det er da heller ikke nemt, synes jeg. Det er da slet ikke nemt, det her. Nå, jeg synes lige, jeg så den der. Nej, det gør jeg altså ikke. Ja. Nu bliver jeg sådan helt altså optaget af den her dragejagt her, ikke også? Jeg har slet ikke fået tænkt på den der vampyr-quest der. Jeg ved ikke helt, om jeg som sagt ikke kan klare den med så lidt liv, jeg nu har. Så... Det er et godt spørgsmål, ikke? Kom nu her, hvor blev du af? Hvor flygter han hen? Flygter han bare helt væk.